Så kalder den lille franske bulldog der. Hun er jo kommet på besøg. Og så har vi jo gået en tur i skoven. Hun kender jo ganske udmærket de andre hunde. Hun skulle bare lige sige dag og hej til dem. Så har vi taget fire andre med i den. Åh, for satan, der har en javtus. Så har vi gået en tur ned i skoven, ikke? Bare fordi, at hun elsker vand. Og lige om lidt, så bliver hun et eller andet beskidt. Bare vand. Fordi den der mudderpøl her, det er også lige noget for hende, kan jeg se. Hun er allerede dernede. Og inden vi bliver færdige her i dag, så kommer hun til at ligne Roger fra Bjørn eller sådan noget. Men det er jo dejligt, når hunden mødes, og det der med venskaber og kammeratskaber. Og husker de hinanden? Ja, det gør de. De husker venskaber. Og det er jo, det er egentlig meget sjovt for os at se, når der så kommer en hund, der er ven af huset. Du ved, hvordan hun tager imod dem, og hvordan vores hunde tager imod hende og siger, nå okay, der kan vi godt huske, du er ikke en træningshund på den måde. Du er, altså, du er ikke en, vi skal på arbejde med. Du er bare en del af familien, må jeg lige ved at sige, ikke? Og det er det, der er fedt at se, hun trudler også, hun er bare derude af, ikke? Sammen med Magnifik. Skal lige, har du løb, lille skat, ikke? Har du værdi? Nå, det var hun ikke. Sådan, så skal hun hen med de små, ikke? Og hun skal lige ud og have og spændt med. Det skal altså lige siges, at Kala der, den lille franske, hun er altså i very good shape, ikke? Hun er ude at gå 5-10 km hver dag, og man kan godt se det på hende. Altså hun er 2 år gammel, og hun kan godt tåle det, skal lige sige. Hun er ude at gå de her 5-10 km hver dag, og det er jo godt. Altså hun er virkelig i god shape, altså lige før hun er en vedløbshund, ikke? Jeg tænkte, det kan en fransk bulldog sgu da ikke blive. Det kan de godt. Det er kun et spørgsmål om, hvad det er, vi gør med vores hunde, ikke? Står Easy hernede. Han skal han der. Så... ja, det er ikke så pænt. Det er ikke så pænt at se på det her, men det er meget hyggeligt for hundene. De kan godt lide det. Så det var bare lidt sådan en lille hyggevideo om, at Kala er kommet på besøg. Og det nyder hun jo til fuld drag, kan vi se. Sammen med de andre, ikke? Skal jeg prøve at gøre lidt stort her, så man kan se dem. Så røg hun i vandet der. Og op igen. Prøv bare at sætte puppe til dig. Det er også meget sjovt at se, ikke? Fordi nu laver de hver deres, ikke? Easy dernede at drikke vand. Nu skal jeg lige gøre det mindre, så man kan se det, ikke? Easy er dernede at drikke vand. Smiler bare lige ud og gå lidt i vandet. Kala spiser græs. Magnifik gør det samme. Og det er jo det, når vi så bare står her, Bettina og jeg, vi ikke bevæger os. Altså når vi ikke går videre. Jamen så ligesom, så skal vi være her i nærheden, ja. Og hvordan skal vi så bedrive tiden med det, ikke? Siger hundene så. Og så finder de sådan, så jeg gør det, og jeg gør det, og jeg gør det. Og de elsker jo det her med at gå og spise de her toppe her, kan jeg se. Der er masser af sukker i. Og det spiser hundene også, ikke? Og nu Kala, hun har tid til, når Magnifik står derovre og snuser til noget, så har hun tid til at snuse til ham, og hun snuser, eller han snuser til hende, og hun lader ham og de her ting. Og det er den der måde, man også knytter de der bånd, ikke? Og hun gør det rigtig godt. Hun er rigtig, rigtig god til at læse. Altså Kala er rigtig, rigtig god til at læse de andre hunde og lave fuldstændig rigtig adfærd. Altså det med, okay, jeg lægger mig lige, da drengene kom, da hun skulle møde dem, de to store der. Ups, jeg lægger mig lige ned, jeg underkaster mig, jeg siger, jeg gør ikke noget, jeg har ingen dårlige hensigter, bla bla. Drengene skal bare, de skal bare hen, hvem er du i løb, ikke? Altså, har du værdi? Og så finder du en, dig kender vi jo det også. Men du er jo bare en pige, så de har ikke de samme knyttebånd, som de andre har. Og vi siger, vi kan godt hygge os, og vi kan godt lave nogle ting. Pigerne her, ikke? Men de her to drenge her, vi har tre, og Nilo gør det jo heller ikke. Altså, de knytter så ikke bare sådan til, de siger bare, ja, du er meget sød, og du må gerne være her. Men, og jeg glæder mig til, at du kommer og løber, ikke? Det er sådan set lidt det handler om for drengene, ikke?
Men det er rigtig dejligt at se noget. Der kan være lidt mere ro på, kan jeg se, ikke? Fordi vi bare bliver stående, Bettina og jeg. Hun står også bare der. Tulledulle der. Ja. Det er så min tæve, kan I se. Ja. Ja. Det kan være svært at få øje på, men de er altså dernede. Og det hele med vilje, vi bare bliver stående, og vi ikke går videre. Fordi det her med at gå videre, det har en meget god effekt, det der med at gå, når man skal mødes og være sammen. Men det her, det er jo ikke nyt for Kala. Hun har jo ikke nogen her nede i vandet, ikke? Det er jo ikke nyt for hende. Hun har jo mødt den her før, og hun er rigtig god til det. Men når man skal møde hinanden, så er det godt at gå. Fordi så er der fokus på alle mulige andre ting også. Men når man gerne vil have dem til at lave noget, og egentlig sådan tulle rundt og være, så er det faktisk godt at stå stille og være der. Og der kan I se, Manifik, han er bare dernede nu. Den eneste, der er sådan lidt knald på lige nu, det er Kala, ikke? Ronny og Smilla finder deres rytme i, at de skal hen og finde musehul. Og Ishi, han skal hen og finde ud af, hvor har der været nogen, og hvad er der, og interessante ting. Han er bare sådan meget, hvor er været henne, ikke? Og Kala siger, skal vi ikke lege, skal vi ikke lege, jeg har masser af energi. Jo, det kan vi godt, men det foregår ikke i det tempo, det skal, siger de andre. Og de viser hende så, hvis du vil være en del af os, og du skal være en del af det her, jamen så skal du skrue ned i vores tempo, fordi de hopper bare ikke på den. Altså, de hopper simpelthen ikke på den her med, at hun siger, jeg er 2 år, jeg er ung, jeg er frisk, jeg er fuld knald på. Ja, ja, det er muligt, skat. Det er bare ikke sådan, det foregår her, siger hun. Eller siger vores hunde, ikke? Og jeg kan se, det er lige så iskoldt, så gør de det der. Men de er jo også født og opvokset i det, og opdraget til det, kan man sige, ikke? Sådan der, skat. Hey, mor og far bliver glade for dig, hva? Hvor bliver det godt. Kom her, skat. Sådan. Se, meget observerende Ishi, han er sådan meget... Men sådan en type hun er, han står meget og kigger bare. Så vi bare er der ligesom, hvad er det, der foregår, ikke? Meget observerende. Og du kan se, som sagt, at de to små der... Jamen, det gælder bare om at finde nogle musehuller, ikke? Der er nogle huller, der, og det der er masser af hernede. Så finder de dem, og så graver de videre på det. Og så er de sådan set ligeglade med... Af bulldogsene, kan man sige. Altså, så har de ingen interesse, og når man fik det, han kom hen lige før, hvor Smilla, en lille hvide der, sagde, som hun gør der, så siger hun, så er det fordi, han har været for nærgående i det, de... Han har været for meget hen og snuse, så det gider hun ikke. Gå væk med dig, jeg er faktisk i gang med det her, ikke? Så. Det var bare lige en hygge, hvor børnene egentlig er på legepladsen, og de voksne egentlig sidder på bænken og drikker en sodavand med en kop kaffe eller te, ikke? Det er lidt det samme, kan man sige, vi laver nu, som man laver hen i den rigtige børnehave. Eller ikke i børnehave, hen i på legepladsen, ikke? Det er det, vi foretager os nu. Det skal vi have masser af. Så vi ses derude.